Godmorgen. Ja, det er dagen derpå. Vi rejser over, og jeg starter simpelthen dagen ud her med en portion ris a la mande af min faders. Det var det, jeg sagde i, var det blok 8 eller sådan eller andet. Jeg glæder mig til at komme til Sjælland, for han kan lave ris al momse, som jeg kan lide det. Nok fordi jeg voksede op med det, jeg ved ikke om det er derfor. Men Så nu begynder jeg dagen. Godmorgen. Så er skolen tømt. Det er godt. Jeg har været op siden klokken 6 i morges. Det er ikke det samme som at sove i egen seng, det er det bare ikke. Der er ikke noget rafle om. Så jeg lå hernede på divanen, og så lige så kom raflen ned, og klokken var lige omkring 9-8 stykker eller sådan noget andet. Han har været 8. Og så bliver alle hundene fuldstændig sindssygt, og så vågner jeg op. Men klokken var 9:20, da jeg ligesom kaster mig over den her skål her. Klokken er noget indgang at blive 30, før den var tom. Den smager altså bare godt. Det er godt for gerne, det kan jeg godt lide. Der sker ikke rigtig det vilde hårde. Vi er herovre for at slappe af. Vi er herovre for at tage en chill pill. Jeg tænker, jeg ved ikke, om jeg laver det her til en lang, eller hvad filen jeg gør. Men det finder jeg nok ud af. Kirsten er ved den faderlige frisør her i huset. Respekt. Jeg har ikke hørt hende. Jeg har ikke hørt dem råbe og skrige af hinanden endnu. Så det tænker jeg, det er positivt. Spændt på at se, hvordan hun kommer op. Fordi jeg har lagt mærke til, at hun har fået nogle klumper og nogle knuder. Jeg har svigtet lidt på det der frisering og børstning og sådan noget der. Det er lidt noget høg. Og så har jeg ladet håret blive for langt. Det skulle det ikke have lov til at være. Det kunne være bedre til at selv at klippe hende og trimme hende. Men nu snakker vi far om, køb en ordentlig trimmer, Brian. Gør det ordentligt første gang. Nå, hun havde hørt det. Okay. Så jeg vil bare lige sige, at min hund er til frisør. Den faderlige frisør. Den batteri, det er død lige for os. Surt. Pointen er bare, at Kirsten, hun er nedenunder. Hun bliver klippet. Det bliver spændende at se, hvad for en ikke-værende uldtot, vi får op. Ja, lille stejs borf. Jeg kysser hende også farvel, hvis det var, hun har besluttet sig for at tage livet på sig selv. Og så har aldrig nogensinde kommet op igen. Så vi ved ingenting, før hun er her. Men det siger, at det tager cirka 2 timer. Så bliver hun en fin borf. Det er sikker på. Vi krydser fingre. Nej, det gør vi sådan, at man krydser fingre. Ja. Og så liker vi den lige. Sådan der. Hjemme på facen. Kanon. Og det er en lille dygtig puff, og det er en lille dygtig pige. Hun har været i bad, hun er blevet klippet, og hun har været så dygtig. Ja, hun har, ja. Hun har været så dygtig. Og lille dygtig puff, og lille dygtig pige, og lille dygtig puff, og lille dygtig pige, og lille dygtig puff, ja. Og lille dygtig pige, ja. Og lille dygtig puff, ja. Ja. Og lille dygtig pige, ja. Og lille dygtig puff, ja. Det er en sang. Det er en sang, vi lige har lavet i dag. Den er så god. Og Kirsten, hun kan godt lide den. Ja, hun kan tage. Hun kan godt lide den. Ja, hun kan tage. Og lille dygtig buff. Vi lærte den at kende, så har den ikke en, der er ikke en melodi som sådan. Men den var god. Den er så fin. Det er hun. Hun er blevet så fin. Nu skal jeg ikke spise mine fingre, Gisabea. Skal jeg spise mine fingre, Gisabea? Nå, det var bare lige det, jeg viste jer. Hun er blevet klippet. Hun er blevet så fin. Jeg vil bare lige sige, at jeg ved godt, jeg sagde, at jeg ikke er meget for kirsebærsovs på den, men jeg får den en gang imellem. Lysten driver værket, og sådan er det bare. Jeg vil lige have en portion mere. Det smager godt. Sådan der, jeg har fundet at spise, og det smager bare rigtig godt. Ved I hvad? Det er barnet der, der har bestilt det her. Boller in the curry. Yeah, og det smager godt, og jeg er færdig. Jeg fik et stor portion og en lille bitte portion, og du gav ikke mere. Jeg har også fået den der skål ris alamande før, og så fik jeg en i morges også. Det var heller ikke så der. No. Ris alamande. Det smager godt. Kiske se. Jeg har lige set Venom 2. Eller hvad den nu hedder. Den næste efter den oprindelige Venom. Den var mærkelig. Min datter synes, det var god. Jeg synes, det var mærkelig. Men alligevel. Jeg sidder lige og prøver lige at downloade den seneste Da Vinci Resolve. Og så prøver jeg bare lige for sjov skyld og narstreger. Og prøver at se, hvordan jeg kan, hvis jeg kan, køre GoPro på den her. Tænker jeg ikke, jeg kan, fordi det er en gammel maskine, men det kunne være fedt, hvis jeg kunne. Jeg ved i hvert fald bare, at jeg kan redigere det gamle, eller det Canon-kamera kan jeg godt redigere herpå, men jeg kan ikke redigere GoPro, det nægter jeg, tror. Så det kunne bare være sjovt at prøve det, for at se, hvordan det vil se ud, eller hvor godt det vil gå, eller kan jeg finde et sted, hvor jeg kan. De siger jo sådan set, at uanset hvor svag din computer er, vil du altid kunne køre DaVinci Resolve på den. Men spørgsmålet er bare, hvilket form for format du kører af kamera og sådan noget.
De siger, at du kan faktisk køre 4K på en gammel, gammel computer. Men så kører du filen hedder det, resolution. Opløsningen, den kører du helt ned, så den bliver ulidelig at se på og sådan noget. Men i bund og grund, så skal du bare redigere det. Når du så renderer den, så kommer den til at se godt. Men det kunne være lidt sjovt at prøve at se, om det kunne lade sig gøre. Det er ikke til at vige, vi finder ud af. Det viser vist bare, at det kan ikke lade sig gøre. Jeg har klippet en gang eller to gange i videoen, og så er den ligesom... Og helt færdig, den lille maskine her. Man kan selvfølgelig lave det, der hedder optimering. Fordi det tager også noget tid, så sidder du og venter på, at den laver optimerede filer. For at du så kan køre det endnu mere glat. Men det er nok den eneste måde at gøre det på, men jeg gider bare ikke sidde og vente på det. Det bliver vist bare redigering derhjemme, når jeg kommer hjem en gang, og så må vi se, hvornår delen I får den video her. Jeg beklager mig en gang. Det er ikke altid lige nemt at være på farten, og når jeg ikke rejser så meget, så vil jeg sgu ikke ud og investere i en ny computer, bare for at kan gøre det her en-to gange om året, tre gange om året måske. Der må I simpelthen bide det sure æble, og så bare acceptere, at der kommer ikke nogen video i den periode. Sådan er det. For jeg har en computer derhjemme til rigelige penge, og den kan sagtens køre det. Vi må lige undvære en gang imellem en lille periode. Så kan jeg kalde mig fri ferie. Lad os kalde det et eller andet. Jeg tror snart, det er sengtid. Så går vi i seng. Klokken den er 23.17, og Kirsten er vist gået i seng. Der er en eller anden sted, så hun går i seng. Og jeg hopper også op i kassen nu. Tak fordi du lader den der dims på, Raffen. Den her stumpe. Vil du have en møs, eller hvad? Okay, vi går lige ned og giver barnet en møs. Kan du så være? Han krammer? Ja. Elsker dig. Så går vi i seng. Så godt. Ses i morgen. Godmorgen. Dag. Hej. Velkommen til. I har nok bemærket, at vi ikke har julepynt hjemme hos os. Så derfor har mine forældre valgt at efterlade julepynten op, så min datter ligesom kunne få noget glæde ud af julen, og sådan ligesom få noget julepynt ind under huden. Julepynt kommer i forskellige format, som I nok kan se. Min far er ved at pille juletræet fra hinanden herinde. Skal lige se. Jeg vil lige høre, om han eventuelt AGF-kuglen er blevet puttet ned, ikke også? Okay, jeg skal bare høre. Om de måtte se den. Hvad? Om de måtte se den. Og den har en kasse helt for sig selv. Helt derovre. Der var en AGF-kuglen nu. Den er min ferie, jeg er meget glad for. Jeg vil bare lige vise jer den. Han er jo AGF-fan, og det skal også stempels ind, når der er jul. Men også i dagligdagen, så har han også den her over til at stå her. Abe med AGF, tror jeg. Jeg skulle til sin dinkelhopper, men det hedder det ikke. En optimist. Og en kom så de vige rum. Yes, det er præcis. Jeg ved ikke, om han... Jeg vil lige vise jer det. Og så at faderen han er ved at pille juletræet fra hinanden. Julepynten kommer ned, så kommer der højst sandsynligt snart. Så er der lige en dag, hvor vi ikke skal have noget pynt op. Og så kommer højst sandsynligt op nytårspynt, som så skal ned igen. Helt fjollet. Alt det pynt op og ned. Det er derfor, jeg ikke gider. Man får sat så mange ting op her, hister her, som så et eller andet sted skal ned igen. Og det pynter jo, det er hyggeligt, det er alt sådan noget, ikke også? Men man. Der er jeg bare lidt lad flad for energi på den konto. Jeg vil bare lige sige godmorgen. Og så lige vise jer rundt. Eller vise jer nogle små ting. Klokken er kun 10:54, og vi har stadigvæk ikke fået morgenmad. Nu bliver jeg sulten, så jeg tager lige en portion af det der. Ja, jeg er en gris med det her. Med det her, der er en gris. Det er for lækkert. Jeg lige skal sige en ting med det samme. Et bad er bare skønt. Altså det er det anden dagen, ikke også? Jeg var ikke i bad i går, fordi jeg var i bad dagen før, og stort set bare rejse, lander herovre, og så er der ikke sket en dyt. Altså jeg har ikke været ude og lave noget fysisk aktivt, så jeg tænker, at bad, det er ikke noget, der haster. Og så stikker man armen eller snuden i armhulen, og det er sgu ikke galt. Der er ikke nogen, der brokker sig over, man lugter af sved eller noget som helst. Så er det okay, det sker der ikke noget ved, men når man så endelig har været i bad, man føler sig bare som nyt menneske. Det er bare skønt. Jeg har så ikke valgt at barbere mig i dag. Det ved jeg godt. Men det har jeg gjort lidt med overlæg, fordi jeg tænkte, nytårsaften, der kan jeg barbere mig, der kan jeg se shiny ud eller sådan noget. Så det tager jeg til den tid. Lige nu, der er det bare relax. Jeg har ikke engang fået købt krudt endnu. Det tænker jeg lidt, jeg skal have gjort i dag. Det satser jeg på, jeg skal have gjort i dag. Men om jeg får det gjort i dag, det ved jeg ikke. For der er stadigvæk en dag i morgen, og så gør jeg lidt ligesom juleaften. Trækker lortet til det sidste øjeblik. Det er dumt, jeg ved det godt. Men det er noget, jeg gør igen. Har jeg lært noget af det sidste gang? Tydeligvis ikke. Men jeg bliver nok nødt til. Jeg bliver nok nødt til. Nu ved jeg ikke, om jeg har gjort det opmærksom. Hej med dig, Kirsten. Hej med dig. Ja, hej med dig. Og for søren. Og hej med dig, Kirsten. Og hej med dig. Og hej med dig, Kirsten. Åh, det var så højt for lille Kirsten P. Jeg skulle åbenbart have taget hende med ovenpå. Det skulle jeg åbenbart. Hej med dig, Kirsten P. Hej med dig, ven. Hej med dig, ven. Hej med dig, ven. Og det er så fint, der lille brof. Og det er så fint, der lille brof. Min
far er tydeligvis taget ned i byen for at hente min datter og hans kuren. Jeg har lige noget her, inden jeg skal have vist jer. Nu skal jeg se, om jeg kan finde den også. Den var der. Det er ikke meget lys, vi har at gøre godt med. Og så har vi det bjeften der i baggrunden. Det ved jeg ikke, hvor godt det går. Slut! Stop jer selv, mand! Se, min far her i dag gjorde mig opmærksom på, at han på et tidspunkt har arbejdet eller haft en kunde, der faktisk laver de her pakker her. Den her form for emballage. Og en af de ting, han så gjorde mig opmærksom på, som hans kunde har gjort ham opmærksom på, fordi han købte værktøj igennem min far, det er det her. Det er eddermame, det er smart. Og han siger, at det er den eneste pakke, der faktisk henviser til, hvordan man piller skidtet af, og har gjort det nemt for kunden at pille af, og gjort klar til sortering. Så det synes jeg bare er fedt sådan noget. Det kan jeg godt lide. Det synes jeg er lækker. Og så vil jeg ønske, at de andre smørpakker også tog ved lære af det, fordi det er ikke det mandsomme, der er nemt at skille ad. Det er det bare ikke. Nogen, der tager det lidt snille, men det kan lade sig gøre. Men den her, den de steder lavet dig til, det synes jeg er fedt. Det er bare fedt. Nå, det var lige det, jeg viser. Min fars tidligere kunde, eller min fars kunde, da han var sælger, kørte rundt og solgte værktøj. Ja, yeah, ja. Og så er der sådan nogle sure woofer, der står derude og laver sure woof ting. Det hjælper ikke noget, Gizmo. Du får ikke din vilje, din gamle buff. Nej, du gør ikke. Du får ikke din vilje, din gamle buff. Slut. Så håber det virker. Fik jeg min pung med? Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg fik ikke min pung med. Jeg er ude og sidde i min fars bil. Ikke fordi jeg kom i skammekrog eller noget som helst. Ja, jeg skal lige prøve at køre den. Og så fordi, at jeg har en tur. Hvad siger du? Ja, skal nok. Det var bare min pung, jeg glemte den. Man skal godt træde på koblingen i min egen køretøj. Men du behøver vist bare have nøglen med, og så skal du sådan set bare trykke på start. Så det vil jeg prøve. Men jeg har aldrig prøvet at køre sådan en her. Den er lille. Den er nutte. Og så skal jeg sige lov for, at vi får biblyde der, hva'? Du larmer, lille bil. Ja, en lille bil, så larmer du meget. Og så vil faren sige, at der ikke er ret meget brændstof på. Nej, så skal du lige lov for det. Overvejer jeg lidt at give ham det. Jeg foreslår det så også. Og siger han, nej, det vil jeg også, du skal ikke. Bare så for, at der er lidt drikkevarer til nytårsaften. Okay, det prøver jeg så. Nu må vi se, om det går godt. Lige nu, der er ruden bare fuldstændig dukket til. Nå. Jeg må nok hellere prøve at koncentrere mig om kørsel i et nyt køretøj, som jeg ikke er vant til at køre i. Det virker som en sejler, gør den det? Det gør den. Den sejler, den lille bil. Jeg har fundet det, jeg søger, det er hjem og fix. Nu skal jeg se, om de har noget krudt, fordi jeg havde godt nok haft planer om, jeg skulle i, det var Bilka, købe nogle batterier. De havde lidt forskelligt, men jeg prøver lige at kigge herinde, og så se, om de har noget, der frister afsted med mig. Deres udvalg var jeg ikke lige yderligere imponeret over, det må nok alle tilstå. Det, alle de store batterier, alt hvad der hed, 100 skud og over, var sådan set udsolgt. Så det var sgu lidt fæsen. Sådan var det også med julemaden, kan I huske det? Det er dumt at vente for længe. Men jeg tænkte bare til mig selv, jeg vil fandme heller ikke køre rundt med det i bagagerummet på vej herover. Hvis båden lige pludselig brænder eller et eller andet, så min vogn lige tilføjer noget. Synes jeg kunne være genialt. Det synes jeg aldeles ikke kunne være genialt. Så derfor så godt være, jeg skal ud og køre langt i aften eller senere i dag eller et eller andet eller i dag. Tænker Bilka måske. Jeg ved ikke lige, hvad det ellers skulle være. Ellers så skal jeg til XL, tror jeg nok den gamle, han sagde, at det lå i Holbæk. Og det samme gjorde Føtex. Det kunne også være en mulighed, de havde noget. Det var måske værd at kigge ind i. Jeg ved det ikke. Jeg er bare ikke lige wow imponeret af det. Så lad være med at vente for længe, folk. Jeg vil lige ind i Rema 1000 for at se, hvad de har at drikke bare. Fordi forældrene har været hernede et par gange efterhånden for at hente noget. Og de kom hjem med 6 stykker i gang, og nu vil jeg lige se, om de har nogle jordbær tilbage. De har det, så shopper jeg amok, og så skider jeg på den der max limit. Så skal jeg bare have. Det skal der have, det skal der have på hele, det skal der koge, det skal der lugter super røv, man. Eller sådan noget andet, ikke? Vi går lige derhen, kigger os omkring. Det var ikke meningen. I får lille lys. Nå, jeg har fundet ud af, at der var jordbær til salg, og så har jeg købt en ordentlig omgang jordbær. 24 stykker har jeg købt. Og så derudover, så vil jeg bare gerne sige, at jeg er på vej mod Holbæk, fordi at Kalundborg og Holbæk er de eneste to steder, der er sådan tæt på, hvor jeg kan købe krudt, hvor det faktisk er specialistagtigt krudtsalg. Og jeg var over hjem og fix, det synes jeg ikke, nej, der var udsolgt, og resten det var bare lige til at kaste over brækken. Så jeg tænker, det her, jeg gør nu, det er simpelthen bare lige at køre til Holbæk. Så det gør jeg. Jeg kører til Holbæk. Og så ser jeg, hvad de har der. Det er krudtvognen, hvis der er nogen, der skulle være interesseret i, hvad det er, Brian og snakker om. Så krudtvognen, det er den vej, vi kører. Vi kører over mod Holbæk, og der er bare Holbæk, der er krudtvognen. Yes, godt. Ej. Som sagt, ikke til Kalundborg. Hvad hedder den? Holbæk, for at købe krudt. Og det skal jeg lige love for, at jeg kommer til at gøre. Det er første gang i mit liv, jeg har brugt så mange penge, og hvor mange penge jeg ønsker ikke at udtale mig om, fordi jeg er faktisk lidt flov over det. Det skal jeg aldrig gøre. Men hvad er dalen? Det er jo kun nytår en gang om året. Jeg kunne have sparet sammen til det, det har jeg ikke valgt at gøre. Jeg er så et sted, hvor de siger, at de vil skyde batteri af her om cirka 5 minutter, og det sagde de også til nogle kunder, der står inde i butikken cirka om 5 minutter. Så nu står vi lige og venter. Det er nok højst sandsynligt mig, de venter på, fordi at de lige skulle pille noget krudt ud af containeren, og nu går de så hen og sætter batteri op, og så vil jeg stige ud og så kigge lidt på det, og
betragte synen, før vi, før vi sådan rigtig kommer til nytår og skyder af og sådan noget. Så jeg vil skyde af og sådan noget, så jeg vil stille mig udenfor at kigge på det. Jeg vil stille mig udenfor at kigge på det. Men jeg har købt krudt, og jeg har købt krudt til både mig og til børn og til børn. Det er, som om der er flere, der er kun min datter. Der er til mig og til min datter, og så kan min far stå og betragte. Han gider nemlig ikke stå og fyre krudt af. Så det gælder så for mest om for mig at købe. Normalt så plejer jeg at købe et batteri, der hedder 700 kroner, og et andet batteri, der hedder 700 kroner. Det var i Aldi. Og i år, det var lidt på bare bund, fordi jeg har ikke købt krudt sidste år, fordi jeg fik en hund. Og i år, det prøver jeg så, fordi der er andre til at holde øje med mig. Så det er bare noget pølse. Så tager jeg telefonen her. Ja, det er Brian. Jeg holder op i Holbæk og får en krudt. Ja, så tager det en halv time at komme hjem på 37 cirka. Ja. Det er bare med maden. Ja, ja, ja. Har du husket at køre det til Emma? Ja, jeg har købt sådan en børnefamiliepakke-agtig eller andet. Ja, men så kan du så ikke ringe, når du er værmøller? Dem kan jeg sgu ikke se i mørke, ikke? Du laver bare mad, og så kommer jeg hjem til det. I går bare i gang. Jeg kan ikke se værmøllerne, fordi der er lys på toppen af værmøllerne. Nå. Ja, men det er fordi, at de snakker om her nede i butikken, der vil de lige gå ud og skyde batterier. Jeg vil gerne lige se batteriet. Ja. Nej. I laver bare mad, og så kommer jeg lige flugst over. Det er så fint. Skal bare lige se den her batteri her. Der er ingen frikadeller, der er kedeligere. I skal jo stue den der hvidkål og sådan noget. Altså. Men Ja. Jeg ringer, når jeg er i, når jeg rammer 21'eren så. Okay, godt. Yes. Moin til længe. Morgen. Nå, jeg skulle ringe hjem, når jeg kom til 21'eren. Nu skal jeg ud og se batteri. Nu kommer der snart batteri. Det siger de. De lover, at der snart kommer batteri. Der kommer batteri lige om lidt. Lige om snart. Der er en batteri. Jøp. Kirsten er lige med, at vi er kommet hjem til forældrene. Jeg så det første batteri, og det var sådan en... Og så når kom lige... Og så var det det. Så tænkte jeg, okay, hvis det var den batteri, så kan jeg godt køre det ud af fandme af fæsen. Så viser det sig, at de er på vej til at skyde en ny batteri af, som jeg kører derfra. Så er det sådan det. Jeg vælger så at køre hjem, og nu skal vi have frikadeller og stuet hvidkål. Mit ønske. I går fik vi kar i boller, og i morgen skal vi have spaghetti og kødsovs. Og så kan jeg ikke huske den sidste. Men det går nok. Det smager godt. Det er god mamme. Det vil sige, at min datter var nede, når jeg var syret. Det havde jeg ikke lige rent med. Jeg er ikke lige ved Kirsten her. Fik sig en tisko? Det var koldt. Hun fik sig en tisko. Jeg glemte helt at flash maden til jer, fordi jeg var så sulten, som jeg var. Men det var hvidkål. Stuet hvidkål og frikadeller. Vi fik, og det smagte godt. Det var dejligt. Det var guf. Vi fik det dog ikke med kanel og sukker på, som der er nogen, der gør. Men jeg fik det med peber på. Så nu får jeg meget hår på brystet. Det har min far altid sagt. Spis godt med peber, søn, så får du hår på brystet. Så vil jeg gerne sige tak for i dag, Kirsten og mig. Vi er på vej i seng, Kirsten. Og jeg har lige været nede på stænder, og så har vi set Terminator 2 i dag. Det er længe siden, jeg har set den, så det er jo faktisk lidt fedt at få den genopfrisket. Vi er dem, der hopper i putkassen. Hele far og mor er gået i seng. Emma er på vej i seng. Alle sammen i kassen. Så godt. Tak for det. Hej hej, og velkommen til. Vi kan også sige hej hej, mit navn er Brian, og velkommen til den danske bombebas. Yes. Jeg har været oppe i et par timer. Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg har været oppe i en time og 20 minutter, kan jeg se på filmen, der hedder Batman Horn DC. Og jeg blev sgu sulten lige pludselig. Så jeg tænkte, at jeg tager lige den sidste skål risalamon. Og så er den slettet og lukket og slukket, og så laver raffen ikke flere. Det er også okay. Det må man også gerne. Jeg har nemlig lyst til risalamon. Så det var bare lige det, jeg vil sige. Og godmorgen og velkommen til. Eller dags og velkommen til. Jeg kan ikke finde ud af, hvordan jeg skal gøre det her. Men det her, det skal være sådan noget 1-2-3 dage, der bare bliver klippet sammen i en pløre. Og så kommer der nogle åbne lukninger og sådan lidt. Det kan jeg sgu ikke finde ud af. Eller man skal lave små vlogs ud af det her. Jeg kan ikke finde ud af det. Om det hele skal komme ud på én gang, eller hvad fanden det skal. Jeg ved det ikke. Det forstår jeg mig. Fuldstændig. Uanset hvad. Jeg skal smutte tilbage til min film, om jeg risalamon. Det meste af dagen i dag, den er faktisk gået på sofaen, og nu er vi flyttet over til bordet. Hvorfor? Fordi der er fryer! Yeah! Nå, det er der ikke nu, men det er på vej. Det er lidt luksus bare at sætte sig ned og så bare kigge på maden, der kommer gående. Se, fryer! Yeah! Vi skal have kødsovs og spaghetti, eller macaroni. Ja, det ved jeg faktisk ikke. Vi får skruer, og mor hun får de der lange nogen der, så dem kan hun godt lide. Hun synes, der er smagsforskel. Jeg står ikke, hvordan hun kan smage forskel. Jeg tror, Kirsten hun laver noget, hun ikke skal. Kirsten? Poha. Så det er det, der er sket i dag. Ikke sket det vilde. Det er der bare, ikke? Det er en totalt flad, lækker dag på sofaen. Totalt afslappet. Har du tjekket dit ord, hvordan ser det ud? First man on the moon. Jeg er nødt til at gøre det.
Så er endnu en dag gået på held. Kirsten og jeg, vi er på vej i seng. Kirsten er der. Og mine forældre er gået i seng, min datter er gået i seng. Og i morgen så er det nyårsaften, dagen jeg glæder mig til over alle dage. Også selvom det bliver en lort dag, så skal det nok blive en god dag alligevel. For der er grudt i luften. Jeg glæder mig helt vildt. Så godt.